Hej Celine. Jeg skulle lave en video til dig. Det gør jeg så. Jeg synes, du er en rigtig smuk pige. Og ja, synes jeg bare, du er. Og du er en... Jeg kender dig ikke rigtig godt, så det er lidt svært, hvad jeg skal sige, men jeg vil gerne lære dig bedre igen. Ja. og ja, hvad skal du sige? Jeg er julemand. Så, Det kan jeg sagt. ja, det gjorde jeg vist. Ja, men den her video jeg laver nu, den er altså på YouTube, og den ligger ikke på min computer, fordi det er meget nemmere at lave den herinde, end det er på min computer. Men jeg skal nok slette den, hvis det er. Jeg er julemand. Eller så skriver du bare i chat, eller sådan noget. Jeg er rigtig glad for, at jeg kender dig. Og jeg håber, at vi kan blive ved med at være venner. Jeg håber, at vi kan finde en dag, eller flere dage. Så, hej hej! Jeg er julemanden.